tre unge studerende med en, i mine øjne, en forrygt idé. De vil gerne have nostalgien, den skal blomstre op. Og hvad er nostalgi? Ja, det kan være mange ting. Det tilfælde her, det er skopudsning. Hvordan kommer man på sådan en original idé som skopudsning? Jamen, vi alle tre, vi har haft en passion for sko. Altså, det er meget med sådan nogle sneakers, som man kalder det. Det er jo nok, hvad du betegner som løbesko. Og så kom de begge to, Jakob og Miral, ind i hen og spurgte mig, hver for sig, totalt uafhængig af hinanden, om ikke vi skulle starte et skorenseri. Og i starten, der tænkte jeg sådan, det ved jeg, ja, det kunne vi måske godt, men jeg kunne ikke rigtig se nogen muligheder i det. Og så gik vi ind og undersøgte, og så vi, at der ikke rigtig var noget marked for det. Eller der var et marked for det, men der er ikke rigtig nogen, der tilbød det. Udover nogen i København, fandt vi så ud af. Og det fandt vi ud af, da vi skrev til en butik i København, som sælger brugte sko. Og så tænkte vi, at så kunne det jo være en god idé ligesom at lave et samarbejde med dem, for så kunne vi jo rengøre og have de brugte sko, så de så mere sådan, de så mere klar ud til at blive solgt. Altså, de var mere, lidt mere fresh, eller hvad man kan sige. Og så snakkede vi med ham, men han havde så lige indgået en aftale med nogen, som hed Clean Sneaks i København, som vi så efterfølgende tog kontakt til og har startet det her franchise-koncept op med. Så vi er Kolding-afdelingen af den københavnske Clean Sneaks. Så tænkte jeg på, første gang jeg mødte jer, og jeg gjorde store øjne, da jeg var her, det var til kulturnatten her. Og hvordan forløb det? Var folk vilde med jer, eller hvordan var det? Altså, der var en stor gruppe unge, som kom forbi, og de var meget interesserede, fordi at de selv op en del sko. Det er noget nyt, der er kommet lidt frem, og de unge, de er interesserede for det. Så de spurgte selvfølgelig sådan, hvad så, altså, er det kommet til Kolding, og så tilbyder vi det selvfølgelig. Og fortæller dem om vores produkt, og hvordan vi er kommet på ideen, og så skal vi selvfølgelig komme lidt frem med det. Men da jeg jo i mine unge dage, når jeg skulle have gjort mine sko rene, så var det jo Valo eller Renzo eller hvad det hed dengang, så gammel jeg jo. At det blev løst op, og så blev en skurbørst på, og så gjorde den så ren, som man overhovedet kunne. Hvad bruger I i dag? Jamen nu har vi en sæbe, og vi har en børste og en mikrofiberklud til. Og så det der sker er egentlig bare, at vi får sæben på skoen, gnider det rundt med børsten, og til sidst tørrer det af med vores klud. Det lyder meget simpelt, men det der gode ved vores sæbe, altså, det er, at vores sæbe den er specialudviklet til at skumme meget, så den sætter sig rigtig godt ind i stoffet. Og så er der ikke nogen af de der afblejningsmidler i, som vil skade stoffet. Så det er egentlig en god universel sæbe, som er specialudviklet med et dansk firma til at... Ja, så får vi en lige sat på højkant. Ja, original sneakers cleaner her, det er endda, altså, så det er jo beregnet dertil. Hvor lang tid tager det egentlig at gøre sådan et par sko rene? Altså, det kommer meget ind på, hvilken sko vi får ind. Vi kan få en rusken sko ind, som måske tager lidt længere tid, så man skal være lidt mere forsigtig med, hvor vi bruger lidt vores egen bløde børste selvfølgelig til at rense skoen og behandle det, som det skal behandles. Hvorimod noget læder, det måske kan blive hurtigere rengjort. Jamen, hvordan kommer jeg så i kontakt med jer? Altså, der er for eksempel de sociale medier, som vi bruger meget. Derudover har vi været i kontakt med Kuller Cox, som også, altså, hvor man kan komme ned og få indleveret nogle sko. Og dem som kommer vi så selvfølgelig, dem kommer vi ned og samler op og få renset. Ja, altså. Så det er altså det, man forstår ved et indleveringssted her ved Kuller Cox. Ja, altså, vi har haft lidt svært ved formidlingen til, hvordan det her system eller det her koncept det skulle foregå. Men det er egentlig så simpelt, at du går ned i Kuller Cox, som vi står ude foran her på Søndergade 8 i Kolding. Så går du ind og siger, at jeg vil gerne indlevere nogle sko til rens. Så siger de, det er fint. Så udfylder du en lille lap med dit navn og dit telefonnummer. Og om du skal have imprænering på eller ej. Så indleverer du skoen og betaler i butikken. Så kommer du herned, vi har været i hvert fald hernede mandag, onsdag og fredag og afhente nye sko og indlevere dem, som vi har gjort rent. Så der går maks 2 dage, fra man indleverer sin sko til de rene.